Hej, og velkommen til mig. Mega sejt, jeg ved. I kan synge rockguitar. Nå, lad os begynde på min sang. Da jeg var 3 år gammel, kom en mand til mit hjem. Han sagde til mig: du er skide sej, det kan jeg godt forstå. Jeg gik i deres bukser, selvom de var for små. Og jeg gik ikke med cap, dengang gik jeg med flap. Det var ikke så sej, men nu er jeg mig. Jeg tror, du ligner en målkål. Tror alle piger, der svarer, nu siger jeg stop. Det er ikke sjovt, det er den fransker. Og en god skate, at de går i level 3. Ikke mere fordi jeg holder piger, de var i 3. Men mere end det.